match for første gang i år, du en din private insta er 18 plus. Din bliver overhældt med Grey Goose. Ingen penge til bus, men du med på den værst, for du en dine billeder var flotte. Du er så grim. Men det var dit ansigt, så fucking grim. Det er muligt, vi matcher. Jesus brødder. Men nu vil jeg bare væk. Der er kranala. Kran, kran, kran alarm. Hvis du en kran, lad mig se dig dreje rundt.